Så er det på dagen. Det er i dag, julefrokosten skal stå. Klokken er 2:15. Og jeg har lige meldt til Kasper, at jeg har sovet over mig. Og ikke kommer til tiden. Jeg var på arbejde i går. Parisen. Til klokken 4. Og jeg var oppe i morges klokken 9. For at møde ind til afdelingsforsamling på skolen. Vi snakkede om kantinen. Ellers var alle andre punkter tomme punkter. Der var ikke nogen, der havde noget at sige, eller noget at byde ind med. Måske en enkelt kommentar. Så jeg var hurtigt hjem igen, og har nu sovet en god håndfuld timer frisk. Og jeg kan se inde i gruppechatten, at Bertram har skrevet, at han også først kommer kl. 16, så jeg er ikke i krise over først at være så sent i gang. Og Kasper var også meget rolig, da jeg fortalte, at jeg først ville komme senere. Så nu vil jeg gå ud og barbere mig. Vil jeg tage bad. Vil jeg pakke gaver ind, og så komme i tøjet og afsted ud af døren. Og så vil jeg glæde mig til en skøn julefrokost.